Velkommen. Forsigtigt. God aften. Ja, du skal jo passe på benene. Selvfølgelig. Ja. Ja, god aften og rigtig velkommen. Annie, du, hvad handler din musical om? Den hedder Viva. Den hedder Viva. Og den handler faktisk om materialisme. Og det er jo sådan noget af det, vi står med her. Mm. Det er sådan det, der karakteriserer det danske. Det er det materialistiske samfund. Og sådan er det ikke på Cuba. Og det her, det handler nemlig om forskellen mellem Danmark og Cuba. Og vi byder dig hjerteligt velkommen, Annie. Tak. Og nu vi snakker om Cuba, så kom du hertil, da du var 3 år, fordi din far blev kaldt herop. Ja. Hvordan var det sådan som 3-årig? Kan du huske det? Det kan jeg faktisk ikke. Jeg kan huske, da jeg begyndte at gå i skole herop. Men jeg kom fra Tyrkiet og kom så herop, da jeg var 3 år. Ja. Og du har kontakt med Tyrkiet selvfølgelig, ja, hele tiden, selvom du... Ja, på besøg dernede sådan hvert år. Ja, selvom du er direktør for Skandinaviens eller verdens største computer. Ikke ligefrem direktør, men... Næsten. Næsten, ja. Ja, velkommen til. Tak skal jeg. Og her er Marianne fra Brorens By. 140.000 kroner, 4. gang i lykkehjul. Ja, velkommen. Tak. God fornøjelse. Vi skal til første runde. Vi venter jo spændt. Er det et begreb? Er det natur? Er det en begivenhed? Er det baba? Nej. Vi starter med at finde frem til en person. Vi prøver. Værsgo, Marianne. Så hedder vi 750 kroner. S som Søren. Det kommer der. Mm. 12,5. R som Rasmus. Det er godt. Så kan du igen. 1000. End som Nikolaj. Et T som Thomas. Værsgo til. Udtaler jeg det rigtigt, dit ord, dit navn? Ja, Octai. Ligesom det står. Lige præcis. 1000 kroner. Et G som går. Det er Annie. ...750 kroner. Et D som i Dennis. Det er der desværre ikke. 1000. Nå Marianne, hvad har du lyst til at sige nu? K som kilo. K som kilo er godt. Og så? B som Børge. Så køber jeg et E som Erik. Det 5.500 fik vi lige set, har du samlet sammen. Ja. Og 1250. L som Louise. F som Frederik. Hej. Værsgo, Octai. Du landede på 1500. Et P som Paul. Det er lige det, der skal stå her. Gerne kød. Jeg gætter. Ja. Problemknuser. Det er det, der skal stå her. Ja, det kan man godt have brug for sådan nogle gange imellem. Præcis. Det er simpelthen en god ting. Hvad vil du tænke dig? Har du nogle børn? Ja, to små piger. To små piger. 1500 må du købe for. Jeg tager sådan en... Polesport dameduft. Til 960. Der er 540 tilbage. Så har vi et puslespil. Og et pusle. Hvor store er de? 2 og 7 år. To. Ja, det er fint. Det er fint, ja. Det er ikke der, hvor man kan blive millionær mange gange, eller hvad? Nej. Det her er noget helt andet. Okay. Det her er nemlig et 3D-puslespil. Nå, okay. En farvestrålende nyhed i 3 dimensioner. Kunstneren Charles Wisowskis maleri er blevet til denne flotte model i 3D med blinkende lys og koster 329 kroner. Og her er en komplet bade- og duftserie fra Polo Sport fra Ralph Lauren, der stimulerer både krop og sanser. Den koster 960 kroner, og tillykke til problemknuseren Octai. Rejser I meget i jeres familie? Vi rejser til Tyrkiet hver sommer, og så rejser jeg også en del med firmaet. Hvor kommer du hen? Det er sådan lidt forskelligt. Mest hovedsteder. Paris, London. Du får aldrig rigtig kommet rigtig rundt som turist eller noget? Ej, ikke i øjeblikket. Nej. Ikke med små børn heller. Men så er det godt, vi har lykkehjul, for nu skal du bare se. Okay.
I denne runde kan den heldige vinder opleve den forbudte by, den himmelske fredsplads og Pekings mange andre seværdigheder. Præmien er med andre ord en rejse til Kina med Oriental Tours, hedder de, som er en del af Albatross Travel. Bureauet har specialiseret sig i rundrejser med indhold og oplevelse, og for alle rejserne til Kina bliver man ledet af en dansk rejseleder, der også taler kinesisk. Oriental Tours lægger vægt på kvalitet og tåler derfor sammenligning, og Oriental Tours kan give dig en oplevelse for livet, værdien af 7.180. Jeg kan godt lide ham der. Så du ham der med de der små kyllinger på spid? Lige gennem tænderne der. Det går hurtigt. Jep, siger det bare. Jeg kan godt lide for at krave sådan en kylling i så hurtigt. Ja, det er fantastisk. Kategorien, det er et visitkort. Det er i øvrigt noget, vi har taget fra en reklame for tandstikker. 25. Et ensom Nikolaj. Så vil jeg gerne købe et E. Et E som Erik, der er to. $750. Et R som Rasmus. Det er godt. Et M som Morten. Så er det Annie. Hvis elever i, er det spansk eller dramaturgi, sidder og sveder til eksamen, ja, dag, hvor mor ja, gået 1500. I dag. Jeg vil gerne have te, som vi skal have i te, eller Thomas. Et par stykker måske, ja. Ja. Så vil jeg godt købe et A, som i Andreas. Det er så Marianne. Et visitkort, ja. 1000. Et K som kilo. Et S som Søren. Du er gået for lidt, Anne. Nej. $500. G som Gunnar. Og du har 37.11. 5.000. Prøv med D som Dorte. Det er godt. Der er 2.000. Så vil jeg gerne købe et I. Det er der ikke, og det vidste Annie. Ja, det vidste jeg. I når jeg nu skal den ikke komme der. Jeg vil gerne have et H som i Hans. Tør vi? Ej. Er man dramaturg, ja, eller er man det ikke? Jeg tror lige, at jeg tager en til. $1500. Og så et P som i Pablo. Pablo. Og så vil jeg godt gætte på hundeopdrætter. Ja, det er rigtigt. Ja. Og hørte vi det lige alle sammen, ikke? Pablo, ja. Pablo. Pablo. Blødt. Pablo Neruda. Neruda. Jeg skal sige. Hvad kunne du tænke dig at købe for? En CD, Ghetto Blaster. 500, 450. Ja, 450. Og så har jeg... Har du børn? Ja, men han er 12 år. Jeg tror ikke, han kan brive legetøj. Så jeg tager Game of Life spil. Det får du simpelthen, ja. Sig mig en gang nu. Vi har sådan en ekspert. Hedder det i Cuba eller på Cuba? Jeg ved det ikke. Jeg siger på Cuba, fordi så tror jeg, det jeg rammer mest plet. Men der er godt nok nogen, der siger i Cuba. Det er fordi, vi må jo ikke sige på Grønland mere. Der hedder det i Grønland. Det er jo to nationer. Nå, jeg forstår det ikke. Nej. Men det er der jo ikke. Gør du, Hannibal? Skal vi ikke lade det ligge, mens jeg fortæller lidt om præmierne i stedet for? Her får du Game of Life, som er en spændende rejse gennem livet for hele familien. Det er en underholdende nyhed inden for familiespil og koster 329 kr. A Song for Alexandria er komponeret og spillet af Bente Ibenfeldt, trompetisten Bo Fuglsang og Sønderjyllands Symfoniorkester. Du får den sammen med en JVC Blaster, samlet værdi 2050. Vi siger i Australien, ikke? Og på jeg ved ikke, om det har noget at gøre med, om det er en ø eller hvad det er. Ja, skal vi ikke dreje? Jo, det skal vi, men lige om et øjeblik. Nå. Vi skal så have sådan en ind imellem, sådan en børge. Ja.
En lille træbeskyttelse, spørger har vi her. Demidæk fra Jotun er malingen, der både dækker og holder. Og vinderen får faktisk træbeskyttelse, der holder dobbelt så længe som de fleste andre mærker, for 2.500 kroner. Vi skal ikke male. Ja, det, vi skal ikke male byen rød. Vi skal til gengæld løse en lang overhoved. Ja, med masser af penge i. Kan du ringe? Det er et spørgsmål. Oh, der kommer jeg til at rykke den her mikrofon. Det er okay. Værsgo, Annie. Vi sender live fra Valby fra studierne i Nordisk Film. Vi er på 1.500 kroner. Et R som i Rasmus. To. Og et E som i Erik. Et L som i Lars. Så jeg kan godt købe et A som i August. Et D som i Dorte. 12.600. Et K som i Knud. Så vil jeg godt købe et I som i Ida. Ja, hvad kan det være? 7,5. Et H som i Hans. Turen til Marianne fra Middelfart. Du har 12.600. Og Oktay har i øjeblikket ikke rigtig lige noget. Og 760 til Marianne. T som Thomas. Vi skal have et T, der er 4. 3.000 kroner. Og der er 5.000 i spørgsmålet, stop, hvis det er godt. Og det gør den også. Nej, det gør den knæene ikke. Du har den? Yeah. Ja. Et N som i Niels. Det er fint. 2.500. Et V som i Vera. 3.000. Et M som i Morten. Jeg vil gerne gætte. Værsgo. Idi Amin var diktator i dette land. Det er rigtigt. Ja. Det var hvad var det? Ja, hvad var det for et land? 5 sekunder, 5.000 kroner. Gætter på Jordan. I Jordan? Ja, jeg ved det ikke. Det kan godt være, han er endt der på et eller andet tidspunkt. Ja. Nej, det var i Uganda. Okay. Kan du huske det? Nej, du kan slet ikke. Nej, nej, okay. 3.750 kroner til dig. Værsgo. Vi tager for 24.80 køkkenudstyr. Ja. Så har du 1.270. Han ligner sådan en mellemting mellem en søløve og en gorillaabe. Køkkenværktøj på 793. Sikkert ikke været rar at møde junglen alene. Der er 470. Og så en hårdtør. Og en hårdtør, ja. En føn. Er det ikke det, du kalder det? En føntørre? Jeg kalder det en hårdtør. Nå, okay. Og jeg kalder den også for OBH Proline Professional 1800. En flot, glansfuld hårdtørre fra OBH's hårplejeserie. Den koster 299 kroner. Dette italienske Giannini køkkenværktøj er fremstillet af nylon, der skåner kogegradet, og den samlede værdi er 793 kroner. Det bliver også til Emsa Cucina Galleriserien til praktisk opbevaring i køkkenet. Den koster 2.480 kroner, og lad os lige understrege ordkoden, intet havde at gøre med Amin Jensen. Tillykke. Okay. Men sig mig, i Tyrkiet er det så sådan, at deltagerne, det er også almindelige mennesker fra hele landet, som kommer her? Nej, der er det mere kendte skuespillere, sanger og så videre, der deltager. Det er altså ikke almindelige tyrker? Nej, de ringer så ind og vinder biler og huse ved at gætte det samme ordgåder. Og studieverden, han har du, kan han bare sådan forære en bil væk, hvis han vil det? Det kan han, og han kan også forære 3 biler væk på samme aften, hvis han har humør til det. Nå, han er måske maniodepressiv. Det kan man godt sige, ja. Ja, okay. Det er lige nu ikke her. Vi er også heldige, at vi har vores lykkehjulspiller, ikke? Jo, det er rigtigt. Ja.
kategorien Det Natur. Gavekortet, det er til Adax tasker. Værsgo. Den siger desværre for lidt. Du får lige en bil alligevel. Okay, tak. Hvor mange er der, millioner er der i Tyrkiet? Der er 60 millioner. Åh, derfor. 750. Et er som i Rita. Så godt købe det. Går rigtig godt for dig, Marianne. Det er sjovt, ikke? Det er sjovt. Ja, det er skægt. Det er 750 kroner. Et D som i Dorte. Det er der ikke. Det var ikke så sjovt. Nej, det er ikke selvfølgelig så sjovt. Hvor er det, du underviser henne? På Viborg Handelsskole. Nå. 500 kroner. Et N som Nikolaj. B som Bente. Det er der ikke. Nå. F som Frederik. Kommer lige udenom hver gang. Nu prøver Annie. På den siger 1000 kroner. Et M som i Maja. Det er der. ...500 igen. Et L som i... Nej, det kan vi sige med det samme. Ja. 2000 kroner. G som Gunnar. Ja, det er rigtigt. 4000. Jeg gerne det. Hvad står der? Morgengry. Det er det. Yes. Morgengry, ja, hvad er morgengry egentlig? Ja. Morgengry har guld i munden. Morgengry har guld i munden. Det var god. Og det er denne gevinst også. Gavekortet gælder Adax tasker, og her ser vi et lille udvalg af Adax' brede kollektion af tasker til både dagligdag og fest og farver. Samtlige tasker er en kombination af dansk-italiensk design og skandinavisk funktionalitet. Ligeledes er taskerne håndsyet og forarbejdet i bedste italienske kalveskin. Du kan vælge løs blandt Adax' tasker for 4.500 kroner. Ja. Det er da lidt, der er også på min taske. Det kan jeg. Ja. Ja. Morgenstund er det samme, ikke? Morgenstund har guld i... I morgen, ja. Vi tager en lille runde. Kan vi se, om vi kan få et ret stort beløb rundt med hjulet. Vokaler gratis. Standby til en god kategori, Maria. Ja. Og det bliver 15, må det ikke? Eller 500? Det bliver 15. 5. Det er da meget godt. Vi skal have kategorien her. Ja, det er 2-1. 2-1, så okay. Værsgo, Marianne. R som Rasmus. Det er der der. Pas. Og så bliver det dig, Otar. K som Kurt. Det står der. 5 sekunder. Pas. Værsgo, Anne. L som i Lars. Pas. N som Nikolaj. Okay. Et T som Tyrkiet. Ja. 3.005 sekunder. Pas. Et M som i Michael. B som Bente. Et S som Søren. Det er rigtig godt. Der er 4. Det var flot. Ja, det ser godt ud, ikke? Du har 9.000, og du får 5 sekunder til at gætte. 2 ens. Sutsko og slippers. Det er det, der skal stå. Alle tider, du. 9.000 kroner må du købe for her. Værsgo. Ja. Hvad kunne du tænke dig? En Hoover støvsuger. Den koster, hvor meget er den? Koster 16,99. Ja. Så har du 7.300. Sådan en Dantax musikanlæg. 1.300. Det er 6, du har tilbage. Så tager vi et herreur. Okay. Det er til 3.600 kroner, så har du 2.400 kroner tilbage. Så tager jeg sådan et granatarmbånd. Mm. Det er til 1.150 kroner, så har du 1.261. Ja, så tager jeg lidt til konen, sådan en dame duftserie. Dame duft. 823 kroner trækker vi fra 1.261. Kan man jo næsten ikke uden at låne.
Og jeg har ikke nogen særlig god kredit i banken, så du får en kasse chokolade med hjem. Ja, tak. Okay. Jo, tak. Ja, der skal jeg hverken trække fra eller lægge til. Så der er fyldte chokolader hos Hanni. Det er der. Special Selection er en dessertæske fra Anton Berg, udvalgt af en række ægte chokoladeentusiaster. Den koster 200 kroner. Eden er en komplet duft- og badeserie fra Cacharelles himmelske duft, Eau de Dau. Den er let frisk og fuldstændig uimodståelig og koster 823 kroner. Granatarmbåndet her er i ægte bøhmiske granater fra Ågård og indfattet i forgyldt sølv, værdi 1150 kroner. Det bliver også til Dantax M150, et kompakt musiksystem med vertikal CD-afspiller, infrarød fjernbetjening, værdi 1295 kroner. Hoover-støvsugeren her bærer navnet Telios T4535, og det er den eneste støvsuger, der anbefales af det svenske Allergi- og Astmaforbund, værdi 1699 kroner. Til sidst har vi her det vandtætte stålherreur med automatisk svejserurværk. Designet af Ole Mathisen koster det 3595 kroner. Tillykke til Octai. Du kom i bonusrunden. Ja, det er tak for det. Meget flot. 145.000 kroner i lykkehjulet. Tillykke med det, og tak kom godt det. Hjem, Marianne. Det var hyggeligt at møde dig. Du er dygtig. Og held og lykke med Vila. Det var dejligt at møde dig, Annie. Lige måde, Ben. 14.250 kroner til Octai. Der kommer bonusrunden her. Først og fremmest kan du vinde en gavecheck til Jensen Tæppeland og Sikker Gardiner med Europas største udvalg i alle slags tæpper, trægulve, klinker og fliser. Nu kan du også få det kæmpe store udvalg af Sega-gardiner i mange af Jensen Tæppelands butikker over hele landet. Værdien af gavekortet er ikke mindre end 30.000 kroner. Og nu kan din hverdag blive reddet, hvis du altså vinder et gavekort til indkøb af dagligvarer. Gavekortet gælder til Merco-kædens butikker, en landsdækkende kæde af dagligvarerbutikker med det store udvalg og den gode service. Du kan som end fylde både pose og sæk, hvis du skal købe løs hos din lokale Merco for 25.000. Du kan også vinde 3 boskabet for 25.000 kroner. 3 boskabet, som har kodeordene ydre skønhed, indre orden, og den danskejede familievirksomhed står parat til at løse dine skabsproblemer. 3 boskabet udformes efter kundens individuelle ønsker, så gæt bonusordet og kom i orden for 25.000 kroner. Jensen Tæppeland 30, Merco 25 og 3 boskabet. 25. Værsgo, Octai. Der kan du bare tage. 6 bogstaver er der i ordkoden, du skal forsøge at gætte her. Ja. Kategorien kommer på tavlen. Og hvad står der? Der står sted. Værsgo. Et sted. S som Søren. 1. T som Tyrkiet. 2. R som Rasmus. 3. N som Niels. Og D som Dorte. Og E som Eda. Ja. Et sted, hvor S'et er som nummer 6 bogstav, og så går du til den. Værsgo, 15 sekunder. Tak. Nummer hus, måske. Kom igen. Nej, det er svært. Egentlig ikke. Altså, hvis man... Og det er du jo. Pakhus. Ja, ikke? Og hvis du først havde huset, så... Ja. Lad os lige se, hvad du kunne have vundet her. Du har vundet 3 boskabet ellers. Ja. Det var hyggeligt at møde dig. Så, men vi mødes jo igen. Det gør vi, ja. Hej. Mine damer og herrer, tak for jer. Tak skal du have. På rigtig godt gensyn. Vi har nyheder lige om lidt, blandt andet om fodboldvolden dagen derpå, og nyt om Brian Laudrup. I morgen snurrer lykkehjulet tidligere. Det er store bededag, hvor vi følger håndbold-DM-finalen. Og derfor er Bernd Bur og Maria Hirse her allerede 15.55. Om lidt skal vi igen møde Octai, som vandt i torsdags, men først siger jeg god aften og velkommen til lykkehjulet. Ikke
overraskende har vi i aften tre deltagere. Først skal vi hilse på Annette, som står her til højre. Hun er sygeplejerske og noget af en fartdjævel. Hun ejer egen motorcykel. I midten står Trine, som er farmaceut og arbejder i Lægemiddelstyrelsen. Og så har vi som før nævnt Oktay, salgschefen, der elsker fodbold. Og her kommer de så, lykkehjulets to egne roligans, Bengt og Maria. Hjertelig velkommen. Du er frisk mod. Med diadem. Ja. God fornøjelse. Det er jo en festlig aften. Hej Annette fra Anders. Så er du lige blevet færdig som sygeplejerske. Ja. Det vil vi godt ønske dig tillykke med. Jo tak. Hvad laver du så lige nu? Jeg er hjemsygeplejerske i Randers. Ja. Og kører ud til de ældre, der bor i deres eget hjem. Og også hos nogle af de plejehjemsbeboere, der er på det center. Velkommen til motorcyklen, Annette. Ja. Der skal være sundhedsplejerske måske. Ja. Hej Tine, du er farmaceut. Det vil sige, ja. Hvordan rådgiver du folk der i Sundhedsstyrelsen, når de ringer? Jamen, jeg besvarer opkald, hvis folk de ringer til mig, og det kan være privatpersoner, eller det kan være fagpersoner. Det er sjovt, fordi vi havde besøg af en præst forleden dag. Han bliver også ringet op nogle gange og bliver spurgt, om der er bivirkninger ved ægteskabet. Han svarede ja. Velkommen, Trine. Tak. Okay, optag. Det er 14.000, du er fra Tyrkiet, ja. Og du er forretningsmand. Ja. Velkommen igen her. Tak skal du have. Okay. Det er blevet mandag, og det er lykkehjulet, og det er TV2. Og det er Maria. Den første kategori, det er et begreb. Der er den. Vi kører rundt. Og du har 96 oktan, eller er det bare... Nej, der kører 95. Okay, 5.000. Et N som Norge. Ja. Så kører lige et E. Lige. Vi er vel i træning. Ja. Du er igen. 5.000. Et T som Tyrkiet. Det er rigtigt. Vi har besøg i eftermiddag her af Hyllærerskolen. Velkommen til jer. Og 1.000 kroner. Et R som Rasmus. Det er også godt. Og jeg kan se, det er børnehaveklassen. Er det ikke rigtigt? Hvad er det så? Anden klasse. Okay. Ja. 2.500. Et B som Børge. Trine, du er på nu. Ja. Trine er farmaceut, kan skille vand og luft. 750 kroner. Ja, jeg tager et G som ja, Grete. Ja, det er rigtigt. Der er to af dem. Du er også på 5.000 nu. Så vil jeg gerne bede om et S som Simone. Ja, det er rigtigt. Så vil jeg gerne gætte. Hvad skal der stå? En genistreng. Det skal der. Tænk, det har jeg altså spekuleret på, hvad det egentlig betyder, så den rigtige oprigtigt talt. Jeg tror simpelthen, det er, når du sætter dig ned og tegner en streg på papiret. Så er det en genistreng? Det må det være. Det tror jeg er rigtigt. Ja. Hvor lyder det logisk. Velkommen. Tak. Der er helt stille i studiet. Har nogen, der tror på dig? Det er rigtigt nok. Jeg vil gerne have for 2.460 en Leclint-lampe. Ja, det er fint. Du, der er 4.000 tilbage. Så vil jeg gerne have et lampesæt til 1.599 lampesæt. Ja, okay. 2.450. Så vil jeg gerne bede om for 1.580 en revytur. Og en revytur. Så er der 800. Kan det passe? Der er 861 kroner. Ja, det skal nok passe. Der er lidt kniveri, og der er lidt kaffe og lidt blender og lidt ting og sager. Ja, jeg synes da, at jeg skal have et espresso-sæt. Til 5,5, ja. Jeg tror ikke, du har råd til hudplejen, men det gør jo heller ikke noget. Det ser også sund og rask ud. Tak. Ja, det var jo nærmest en genistreg. Det må man sige. Og Trine genistreg medførte følgende. Her er et sæt bestående af espressokande i fineste stål, 6 kopper og 12 dåser espressokaffe fra Cellini, samlet værdi 550 kroner. Så skal du en tur til Nykøbing F-revyen. Der er overnatning på Hotel Falster og spisning, plus naturligvis revybilletter. Turen er for to personer og koster 1.580 kroner. Trumpet Touch hedder dette pendelsæt, hvor du får berøringslysdæmpning og lysstyrke hukommelse, designet af Darø. Værdien er 1.599 kroner. Og Leclints bord- og eller væglampe hedder model 325 i børstet messing, monteret med den originale Leclint-skærm. Den koster 2.460 kroner. Tillykke altså til Trine. Det var flot. Jeg tager lige den der ekstra tur. Den passer jeg lige ned igen.
Og denne præmie er faktisk nærmest genial. Denne rundes gevinst er det lille smarte digitale kamera, som Maria står med her. Kameraet er fra Hewlett-Packard, det hedder C500, og det er utrolig let at bruge. Hvis man forbinder kameraet til sin computer, så kan man uden videre printe sine fotos ud på den medfølgende printer, DeskJet 950 farveprinteren her. Og den medfølgende software gør det let at redigere i billederne. Med andre ord vinder man et helt fotoværksted. Den samlede værdi 6.500. Men genistreg, der er også andre udtryk med streg, altså for eksempel gå over stregen. I skal finde frem til en person. Vi prøver, Trine, værsgo, der er anden runde her. Og så er det lækre kamera. Hvor der ikke skal filme i, men en diskette. 500 kroner. Et end som nitte. Det var det så. Ja. Kendte engang en, der hed Nitte Kaj, men det er sådan noget helt andet. Et R som Rasmus. Og et E som Erik. Han var ansat på, Helsingør Skibsværft. 2.500 kroner. T som Thomas. Jeg ved ikke. Et S som Søren. Ja. Kødet af. Ja. Person. Du går for lidt, og det er Trine igen. Jeg vil gerne bede om et L som Lotte. Det står der. Vi har to vokaler på. Og der er kameraet der. Fotograferer du meget? Nej, jeg vil gerne til det. Ja, det kan jeg godt til. Det bliver en fornøjelse nu. 2.000 kroner. Jeg kunne godt tænke mig et D som Dorte. Så må vi lige tage Annette. Der har en 450 kubik. Ja. Pas på i Djursland nu. 1.000 kroner. Et G som Geo. Mm-hmm. Person, og du kan igen her. K som Karsten. Det er der desværre ikke. Optag har tre brødre. De er ikke med her i eftermiddag, kan jeg se. 500 kroner. Et F som Frederik. To gør. Og lidt syd fra Ankara, hovedstaden i Tyrkiet, 750 kroner. Et B som vælger. Det er rigtigt. Det vil jeg gerne gætte. Super vælger. Det er rigtigt. Det bliver til 1250 kroner. Vi tager sådan et hobbygavekort. Ja, det er til 1000 kroner, der er 250 tilbage. Sofa, er det et tyrkisk ord i virkeligheden? Eller er det sofa? Eller divan, der er... Divan, ja. Det er divan, ja, der er. Ja, lige præcis. Betyder det en sofa så? Ja. Jamen, så er det jo tyrkisk. Og nu er det op til dig selv at bestemme, om du vil klippe, klistre, male, sy, forme eller dekorere. Hos Panduro Hobby kan du i hvert fald hente råd og vejledning. Værdien af gavekortet er 1.000 kroner. Til lykke, Octaj. Vi har en præmie til. Vi skal ud og mors nu. Vinderen får en rigtig tivoli-tur for to voksne og to børn. Der er turpas, klubkort og lækker træretters middag for fire personer på restaurant Påfuglen. Plus ikke mindst en overnatning på Hotel Phoenix Copenhagen, værdi 4.500 kroner. Lækkert ser det ud. Lækkert kan det også blive, hvis I kan svare rigtigt på vores spørgsmål, for det er langt overgået, så der er masser af penge i den og 5.000 kroner ekstra. Tak for foredraget. 750 kroner. Et N som i Norge. Norge, der. Så kører lige et E. Kører lige et E, mens vi har pungen fremme. Vi er på 1.000 kroner eller 1.500. Et R som Rasmus. Kroner. Tak. Et K som Kur? Ja. Det var sjovt, du står lige der, hva'? Og så kører vi et I som is. Og der er. Ja. 6.750, det er det samme som
som Trine har stort set. 750 igen nu her. Et D som Dorte. Der er to af dem. Ja. Og så køber jeg et O som Ole. Står der. Der drejes. 7.750 nu. Og der er 12,5 mere mulighed. Et F som Frederik. Det ved jeg godt, det vil du have stående deroppe, ikke? Ja. Jo, lige præcis. Du skal nok se lidt mere holistisk på det. 500. Et S som Simone. Nå, ja, det forstår jeg godt, hvorfor du har gjort det. Trine, 2500. Så vil jeg gerne bede om et L som Lotte. Ja, det er rigtigt. Så vil jeg gerne købe et A. Vi skal have et A, Maria. Du har 5.000, og så har du 6. 5 i forvejen, det vil sige 11, 5 lige nu. Og 2.000. Et V som Viggo. Trine bliver ved. Og det er fordi hun ikke ved det, eller fordi hun ved det, det vil vi. Et H som Hans. I øjeblikket 12.000, det vil sige 18, 5 i alt. Skal vi have et T som Trine? Så vil jeg gerne gætte. En ko, der ikke har kalvet, kaldes. Det er rigtigt. Der er altså 5.000 på spil der jo. Jeg tror, det hedder en kvie. Ja, det er rigtigt. Og hvorfor det hedder, man kvier sig ved det? Det ved jeg ikke, hvorfor nej, det hedder nej, det. Nej, det ved jeg sammen heller ikke. Det ved Hannibal sikkert. 17.500, velkommen. Tak. Jeg vil gerne for 10.985 have et Grundtvig-TV. Ja, et Grundtvig. Ja, et højskole-TV ja. Kalder vi det. 6.500. Og så vil jeg gerne have et weekendophold for 1.300. Og et weekendophold til 13, ja. Så er du på 5.200. Så må jeg gerne bede om for 1.535 en bordlampe. Og en bord. 37, tror jeg, det bliver. Så vil jeg gerne bede om for 1.219 en Alfi-termokande. Ja. 24.61. 11.99 en Adax dametaske. Ja, du er der lige på 1.262 kroner. Jamen, der vil jeg gerne bede om for 960 en Bioterm dameduft. Ja, så er der lige råd til en dejlig sweatshirt. Det vil jeg også meget gerne ja. Have. Hvordan er nu lige den ser ud? Sådan her ser den ud. Okay. Den flotte sweatshirt fra Delica, eller Belica, om man vil, i lækker ottomankvalitet, som matcher forårets og sommerens farver. Værdien er 299 kroner. Aqua Relax er en komplet duft- og badeserie fra Bioterm, et aromatisk billede af Sydfrankrig, som koster 960 kroner. Og her er den klassiske firkantede dametaske fra Adax. I italiensk kalveskin med justerbare skulderrem koster den 1199 kroner. Fra Alfi kommer denne termokande i klassisk design, der rummer 1,5 liter og har en værdi af 1219 kroner. Og her får du et weekendophold på Hotel Hjerting i Esbjerg, der er også tre retters luksusmenu, musik og dans værdi 1300 kroner. Denne Le Klint aluminiumsbordlampe hedder model 378, og den får du monteret med den klassiske håndfoldede Le Klint skærm, værdi 1535 kroner. Endelig blev det også til grundig model Sensia, et moderne tv-møbel, der forener den nyeste teknik inden for tv med moderne design, værdi 10.985 kroner. Tillykke til Trine. Det var selv, jeg har faktisk i alt 24.000, du har i øjeblikket. Det er dejligt. Kategorien, det er en ting, I kan vinde et gavekort til. Gosh. Det er værre, hvis man går som en ko, ikke? Jo, det kender du godt. 2500. Et N som Niels. Nej, men en ko er meget beroligende. De går stille og roligt og tænker på formodent en tyr, kunne jeg forestille mig. 2000. Et R som Rikke. Så vil jeg gerne købe et E som Erik. Så er det Annette, der skal i gang her. Værsgo, Annette. Tak. Nu må det være dig. Det vil jeg håbe. 500 kroner ekstra tur for Trine et til dig. Et T som Thomas. Vi skal have et T. Det kommer stå der. Og så er det fjerde runde. Og nu er det så 1000 kroner til Anders. Et D som Dorte.
Nej, jeg kan godt bruge den her. Værsgo, vend lige lidt. Optag lige. Værsgo, Annette. Hvad vil du købe eller dig? Ja. 750 kroner. Et G som Geo. Godt optag. S som er Søren? Ja. $1,000. Et M som er Morten? Det er der ikke. Skal vi have et L som Lars? Rigtigt. En ting. Er den stor eller lille, eller ved det, ved du ikke noget? Det er forskelligt, 1,000 kroner. Et K som Claus. Rigtigt. Jeg vil gerne købe et O som Ole. Okay. Og så vil jeg gerne gætte. Ja, hvad skal der stå? Der skal stå snorkeplaster. Det skal der nemlig, ja. Det er altså til i alt 1.500 kroner. Så skal vi lige se, hvad det kunne blive til her. Ja, præmien er jo nærmest et trækplaster. Du har vundet et gavekort, der byder på kvalitetsprodukter fra Gosch. Et højaktuelt udvalg inden for dufte, hudpleje og kosmetik. Og en af de mange nyheder er duften on stage til både ham og hende. Det store udvalg i kosmetik giver mulighed for at vælge sin egen stil med et væld af uparfumerede produkter, der tilfredsstiller enhver smag. Du kan vælge fra Goschs store sortiment for 1.500 kroner. Lynrunde. Og så skal vi se, hvad det kan blive til her. Nå, det blev ikke 10.000, det blev ikke for lidt, men det blev 1.500 kroner, så der er penge i det. En kategori, tak. Det er trilogi. Trilogi, hvor er det godt. Værsgo. Et N som Niels. Det er der. Der er tre. Ja. Vil du sige noget på 5 sekunder? Nej. Det vil du ikke, så er der Annette. Et R som Rasmus. Det er der ikke. Et T som Torben. Et E som Erik. Der kommer lige nøjagtigt. Tak for så. 5 sekunder har du så fra... Morgen, middag, aften. Nej. Det, desværre nej, men det var da et godt bud. Værsgo, Annette. Et L som Lars. Det er der faktisk heller ikke, nej. Et G som går. Det er sjovt. Nu skal du bare se. 1, 2, 3. Også 4500 og 3. 5 sekunder, undskyld. Du kan ikke gennemskue den. Nej, okay. Rine, et A som Anders. Det er vist bedre, ikke? Det er sjovt, for det står sådan helt for sig selv der. Og 5 sekunder. Trilogi, hvad så? Det ringer ikke. G som Paul. Værsgo, Octai. Et F som Frederik. Uha, det er morsomt. Værsgo, du er op på 13.500 kroner. Yes, så vil jeg gerne gætte. På giften, gaffen, guffen. Ja! Yeah. Det var rigtig godt. 13.500. Det var ikke så tosset. Hører der noget mere med der i den remse der? For dig? Ikke hvad jeg kan komme på. Nej. Vi siger ikke noget her. Nej. Værsgo. Hvad kunne du så tænke dig, Octa? Jeg starter ud med et porcelænsserie til 2105. Vi starter ud. Ja. Og så køber noget weekendophold til 1.500. Okay. Og cirkusstel til 1.466. Ja. K-rejssæt. Ja, det til 1387. Ja, okay, 7.000. Og en bordlampe fra Klint. 12,5, så er det på 6. 5, 7, 8 stykker. Så tager vi et smykkesæt til konen. 12,25. Til konen, ja. Og nogle porcelænsfad til 1126. Okay. Og en skålesæt til 1053. Ja. Så forkælder jeg lidt mig selv med noget herreduft fra Polo. Ja, 1483. Og noget dameduft tager vi også. Duft til 8,55. Ja. Hey, hvor meget er du så på? 600? Du kan lige få... Så har vi en knivserie for Futura. Ja, okay. Det er fint. Meget fint. Det bliver så til 290 kroner, som vi sender hjem, ikke? Ja. Og vi skal selvfølgelig kigge på det her. Det gør vi. Her får du brødsav, kokkekniv, smørkniv og tomatkniv på OVH's professionelle Futura knivserie værdi 530 kroner. Her er Iden, den forbudte duft fra Cacharel. Den koster 855 kroner. Og her er en komplet badeduftserie fra Polo Sport fra Ralph Lauren, som koster 905 kroner.
Her er det fineste franske porcelæn fra Pilivit med jordbærdekoration, som pynter på sommerbordet. Det koster 1.053 kroner. Og fra samme firma kommer dette stegefadsæt, der tåler de helt store temperaturforskelle direkte fra fryser til ovn eller mikroovn og derefter ind på bordet i de medfølgende holdere, værdi 1.126 kroner. Og her til konen, som sagt, smykkesættet fra Ågård i ægte stirlingsølv og kæde i ferskvandsperler, værdi 1.225 kroner. Model 102B med regulator hedder denne Leklint bordlampe, designet af Tove og Edvin Kent Larsen. Den koster 1250. Og Le Creuset, som vi ser her, er fransk emaljeret støbejernskogrej med mange gode egenskaber. Værdien af sættet er 1387 kroner. Her er der mere til køkkenet. Cirko er stillet med den hvide farve, de rene linjer og det diskrete stramme mønster. Samlet værdi 1466 kroner. Så blev det ellers også til et weekendophold i Randers, hvor du bor på et af de smukke hoteller og kommer på besøg og rundvisning i Randers regnskov, den østjyske jungle. Værdien er 1500 kroner. Og her til allersidst, hedder det, har vi Sancerre spisestellet, klassisk pilevidt porcelæn, der passer til tidens enkle og rene stil. Værdien er 2105 kroner. Samtlige ting altså til Octai. Det er rigtig godt at have dig. Du er i bonusrunden, den nyudklækkede farmaceut, og du skal hjem til det skønne Djursland på cyklen, hva'? Ja, det bliver dejligt. Held og lykke med det. Det var godt at møde dig, Annette. Ja, lige måde. Var det? Til farmaceuten fra august sidste år. Her er bonusrunden. Nu har du muligheden for at vinde tre boskabet for 25.000 kroner. Tre boskabet er en danskejet familievirksomhed, der står parat til at løse netop dine skabsproblemer. Tre boskabet udformes efter kundens individuelle ønsker, og du kan få orden i din tilværelse, hvis du gætter ordet, og vinder tre boskabet for 25.000 kroner. Du kan også få nye tæpper og gardiner med en gavecheck til Jensen Tæppeland, der har Europas største udvalg i væg-til-væg-tæpper, afpassede tæpper, ægte tæpper, trægulve og klinker og fliser. Og nu kan du også få det kæmpestore udvalg af sikkergardiner i mange af Jensen Tæppelands butikker over hele landet. Gavekortet er på ikke mindre end 30.000 kroner. Og her er et gavekort til Smag og Behag, der giver dig det rigtige at vælge imellem. Smag og Behag er et møbelhus med personlig kvalificeret betjening og har møbler for enhver smag. Du får den svære opgave at vælge løs fra det store boligkatalog, hvor du blandt meget andet finder tidløs design og trendmøbler. Du kan vinde Smag og Behag for 25.000. Smag og Behag 25, Jensen 30 og Tribo 25. Det er Julie, værsgo til hende, og ordet er der, 10 bogstaver. Ja. Det drejer sig om mad og drikke, og så skal du bare lige hjælpe dig selv. Det skal jeg gøre så godt jeg kan. Jeg vil godt bede om et N som Nikolaj. Et. Og et R som Rikke. To. Og et D som Dorte. Tre. Et K som Kromand. Mm-hmm. Og et S som Søren. Ja. Og så vil jeg gerne bede om et A som Andrea. Ja, skal du bare se, det er ikke helt... Jeg har helt ro. Mad og drikke er kategorien 15 til dig. Værsgo, de begynder nu. Hvad står der? Makro... Dak... Lakridsrod? Ja! Og det er tre boskab. Ej, det er godt. Ja, det er skønt. Det er 25.000, kan jeg tage det. Tak skal du have. Og i sin 25, det er sin 50.000, har du vundet for. Ej. Det er Trine. Ja. Tak, Trine. Tusind tak. Ej, tak. Skuffen. En lille lakridsrod i skuffen hos apotekeren, den kender vi godt. Tusind tak for jer. Hej.
Silkeborg med to A'er. 1500 kroner. Et el som melon. Så vil jeg gerne købe et E som Erik. Og et O som Jule. Jeg vil gerne gætte på stiklomme. Det er det, der skal så. Ja. Hvad er det? Ja, det spørger mig om det er en bi, der har sådan en. Eller hvad? Det kan da godt være. Ved du ikke, hvad en stiklomme er? Nej, det gør jeg ikke. Det ved jeg heller ikke. Men vi har en gave. Det har vi i hvert fald. Hannibal the Cannibal er tilbage. Dr. Hannibal Lecter, den menneskeædende skurk for ondskabens øjne, fortsætter sine meritter i denne bog. Har i øvrigt ikke i familie med undertegnet værdien 298 kroner. Du ved da, hvad en stikpille er som farmaceut, ikke? Jo, det gør jeg faktisk. Hvad er det så? Det er faktisk på lægelatin, der hedder det en suppositorie, og det ved folk ikke, så man kalder det en stikpille, når man skal tale om det i daglig tale. Findes der noget, der er rigtigt? Kan man tage en stikpille? Ja, det kan du. Nå, jeg troede kun, det var en, man sådan, altså i overført betydning. Nej. Jo, en stiklomme, det er jo sådan en der med fotos. Nu må vi have til videre. Vi går til den nu. Kom så. Lad os gå direkte til denne rundegevinst, hvor den heldige vinder Hures Candy Trio 043. Denne smarte trioenhed koger, bager, steger og vasker op bagefter. Trioen har en keramisk kogeplade med 4 kogezoner, varmluftsovn med grill og en 6 kuverters opvaskemaskine med 2 temperaturer og 6 programmer. Det hele er samlet i et apparat, der ikke fylder mere end et ganske almindeligt komfur. Værdien er 12.995 kroner. Ja. Så skal vi videre. Det skal vi. I skal finde frem til en talemåde. Vi tager en talemåde nu, og det er Trine, der går til den. Stine på, det bliver 2.000. Så vil jeg gerne bede om et R som Rikke. Så bliver det et S som Simone. Så vil jeg gerne købe et E. 1, 2, 3. Og vi prøver at købe et A også. 1, 2. Det lyder ligesom tipskuponen, ikke? 1 kryds mangler. 2, 4. Nå nej, det hedder det ikke selvfølgelig. Der er en gave. Den fejrer. Og et D som Dorte. Et M som Marguerite. $750. L som Leica. Det er rigtigt. Er det den hund, du tænker på fra Dr. Zhivago? Ja, 750 kroner. Og et B som båd. Og så vil jeg gerne gætte. Vi er alle i samme båd. Ja, rigtigt. Er det noget, der siger der noget, den talemåde der egentlig? Vi er alle sammen, vi er jo alle sammen i samme båd, kan man sige, sådan ligesom Nora. Men er det noget, der siger der noget ellers sådan? Nej, det lyder lidt som en titel, men ikke helt som Bamse alligevel. Ikke som ligesom Bamse, ja. Han er bare Bamse og en lille båd, der gynger og en pilsner i snor. Det næsten siger mig noget. 8.000 kroner, det siger også mig noget. Ja, så vil jeg gerne have en golfweekend på 2.370. Ja, ja, 5.630. Ja. Så vil jeg gerne have en, hvad hedder det? Ja, hvad hedder han egentlig? Han, det hedder Rota Solbryn. Hvad var det nu, han hed? Han i ham der. Helge Kjærl Schmidt. Helge Kjærl Schmidt. 3.595 til Ole Mathisen. Ja, det var det, han hed. Helge Kjærl Schmidt. Og så kunne jeg godt tænke mig at få en højtryksrenser for 1695. Ja. Vi skal da lige se, om der skulle være til noget legetøj. Du har ingen børn, eller har du? Nej, ikke endnu. Ikke endnu. Hudpleje, eller hvad vil du helst have så? Legetøj. Jeg kunne godt tænke mig noget brio-legetøj. Ja. Så er der jo grundlag for at få børn. Skal du så hjem, og så, hvad gør du så ved det, når det kommer ind ad døren? Legetøjet? Ja. Jamen, jeg har både nogle jæser og nogle nevøer, der godt kan bruge det. Nå, du siger det ikke til samboen, at det... Nej, jeg tror godt, han kan bruge det også. Hvis det nu er sådan nogle traktorer og sådan noget, så er det jo rigtig godt. Okay, så derfor I ikke får børn altså? Det skal jeg ikke kunne sige. Det kan være, han leger for meget.
Her er der legetøj til både far, mor og børn. Du får nemlig Brios nye lastbilserie. Her en transportbil, en bulldozer og en lastbil. Det er legetøj med lang holdbarhed, som koster 305 kroner. Kæreste og højtryksrenseren har vi pakket ned i en kuffert for dig, så du nemt kan tage den med hvor som helst. Den koster 1.695 kroner. Og her får du en forlænget golfweekend på Billum Kro med halvpension og adgang til Blommenshåg Golfbane, værdi 2.370 kroner. Og så bliver det også til dette vandtætte stålherreur med automatisk svejserværk. Det er designet Ole Mathisen og koster 3.595. Tillykke igen til Trine. Og hvis vi ikke har forstået, hvad klokken er slået, så prøv at kigge her. Nu er der endnu flere uger. Her kan man vinde Junghans Mega Carbon, det første radiostyrede carbonur i verden. Lavet materialet, der blandt andet bruges af rumfartsindustrien. Der er fem forskellige modeller, og værdien er 2.499 kroner. Vi har sat to stalemoder sammen. Det har vi kaldt og kaldt kategorien Vaba. I kan få 4.000 for den første. Nej, 1.000 for den første og 4.000 for den anden. Det giver 5.000, ikke? Jo, det tror jeg rigtigt. Godt, tak. Jeg skal lige regne en gang. Hvad er det? Jeg synes også lige pludselig, det var svært. 1 plus 4. Nej, det er jeg altså ikke ansat til at regne her, du. Det kan jeg godt sige dig. 750 kroner. Vi starter med et N som Nikolaj. Og et E som Esmeralda. 4. Og vi får også et A som Andrea. Ej, hvor du kører. Det var da sjovt, hva'? Ja. Du er god til det. Ja, det er da rigtig godt, det der. Et A og et E og et N og 2, 5. Vi prøver et R som Rikke. Ja. 1.500. Et S som Søren. ₹500. Et M som Merete. Har du gættet det? Tror du? Nej, noget af det. Noget af det. Signe er på 12,5. Et B som i Børge. Et K som i Karen. Og så vil jeg gerne købe et A som i Eske. ₹1.250. Og et G som i Grete. Og så vil jeg gerne gætte. Mange bække giver ingen sommer. Det er forkert. Værsgo, Henrik. Jamen, jeg er jo nødt til at gætte. Selvfølgelig. Mange bække går ingen sommer. Nej, det var også forkert. Jeg vil også gerne gætte. Ja, værsgo. Mange bække gør ingen sommer. Der er den. Jamen, det er ikke fordi meningen bliver forstyrret af at sige gir, men det hedder gør. Gør. Det er et smukt ord, ikke? Nå, men hvad er det for nogen, vi har sat sammen der så? Det må være mange bække små gør stor å. Det er korrekt, ja. Ja. Og så kommer den anden, det var 1.000. Ja, hvad skal vi sige? Kærlighed gør ingen sommer. Det er også rigtigt nok, men det er bare forkert. Ja, jeg ved det ikke. Ene svale. Åh, ja. Gør ingen sommer. Der var fløjet. Ja, der var fløjet, ja. Pip, pip. Det gav 1.000 kroner, værsgo. Tak skal du have. Så vil jeg gerne have en filigran vase. Ja, 497, 503 kroner tilbage. Til en klokradio. Ja, 349 klokradio. Og den er på forhånd indstillet på P1. Er den det? Ja. Nå, jamen så siger vi det. Derudover så er den for UBH og har fem faste indstillinger. Digital 24 timers display og sleep- og snus-funktion. Den koster 349 kroner. Filigranvasen og lyslygterne fra Rosendal er designet af din Utzon i Filigran-serien. Værdien er 497 kroner. Tillykke for fjerde gang til Trine. Jeg kan ikke huske den der monolog, der var med, altså, der, og så væltede radioen, og så røg den over på P1, og så var ulykken der. Men det er den nu ikke. Næste runde her. Nu har man mulighed for at gøre rent derhjemme, fordi man kan binde rengøringssystemer. Det er sådan nogle spulingsmaskiner, som man kan spule fortov og
bilen og det hele. Nå ja, det er også alle de fortog, vi har hjemme i dagligstolen. Ja, det kan jeg godt se. Ja, eller indkørsel. Tak. Nå, for okay. Det. Kategorien er en person. Det er sådan rigtig dansk, ikke, at drille hinanden. Man kan ikke sige det eneste ord, uden man... Overhovedet tak, ikke. Huk. Og så er det Signe. $1,250. Næh, 7,5, undskyld. Et N som Niels. $1,250, Signe. Et G som i Grete. Mangler der ikke et G i dit navn? Nej, det er uden G, det valgte min fætter. Okay, fordi det er jo noget latin noget, ikke? 1,000 kroner. Et R som René. Ja. Nej, det mener jeg ikke. Så vil jeg gerne købe et A som Anders. Så kommer der. Vil du ikke gætte? Nej, jeg tror, jeg kører. Ja. Du har 1.500 kroner, og det er en person, og vi er i fjerde runde. Og der er et gavekort og 1.250 mere her. Og et T som i Tanja. Nej, det var godt, du ikke gættede så, fordi det var forkert. Så er der 1.250 kroner. Et K som Katarina. Det er der heller ikke. Nu har jeg heller ikke fundet ud af noget. Eller Fenrik, eller hvad? 500. Et B som Børge. Og der skal drejes. Du kaster dig sultent over 1.250 kroner. Et F som Frederikshavn. Så vil jeg gerne gætte på anfører. Det er rigtigt. Komme i ufører, så kan man komme i anfører. Ja, og lad mig anføre, at du har vundet gavekort til køb af Kärcher-produkter. Måske en kraftfuld højtryksrenser i kuffert, der kan tages med over alt. Eller hvad med som her en damprenser? Eller måske en støvsuger med komfort til fingerspidserne? Det kunne også blive til en tæpperenser, den perfekte gulvplejer, der vasker, suger og renser i en arbejdsgang. Køb Kärcher for 2.750. Det er fint, du har godt. Tillykke med det. Tak. Så skal vi til at trykke. Her i finalen er kategorien et visitkort. Et visitkort, Henrik. Værsgo, velkommen til trykkefinalen. På 1.000 kroner begynder vi. Et N som Niels. Godt. Mm-hmm. 500. Og et S som Søren. Ja. Så vil jeg gerne købe et E som Erik. Fint. Henrik, nu havde du lige, men du, nej, du kan ikke engang trykke. Du har frataget alle rettigheder. Der er 10.000. Godt, som er. Et R som Rikke. Der er 22.000 kroner. Fem. Et T som Trine. Ja. Så vil jeg godt købe et A som Andrea. Det er Signe, der har chancen nu. Sidste runde. Der kan trykkes, og værsgo at være sidste. Jeg vil gerne gætte på skorstensfejre. Det er det, der skal stå. Ja, den er farlig, den lille knap der. Ja. 20.000 kroner. Ej, det er dejligt. Ja, må være fantastisk oplevelse. Jeg flyver. Ja, det gør du. Og vi flyver lige ind i Hannibals butik her. Ja. Jeg vil gerne bede om for 2.350 et spisestil. Ja. 1926 Eva Kogegrej. Åh, oh, det er der noget bedre. Og 1906 et Fuso knivsæt. For 1899 en køkkenmaskine. Så vil jeg gerne bede om 590 et weekendophold. Ja. Det er, når du har pakket alt det der ud, så skal du på weekend. Ja, det må jeg. For 1107 en tekstilserie. Mm. Så vil jeg gerne bede om for 3795 et dampstrygecenter. Og for... Hvad hedder det? 1140 en Leclint bordlampe. Ja. Og for 1100 en gourmet køkkenting. Mm-hmm. 1099 en glasserie. Du har noget, der ligner 2088 tilbage. Så vil jeg gerne bede om for 1098 te og kaffesæt. Ja. Så har du vel ikke ret meget mere end 990 kroner tilbage. Det bruger vi på 418 en proptrækker. En proptrækker, ja. Du kan få mere endnu.
Du kan få en håndblender. Kender du? Bruger du ikke dem? Jo, det gør jeg da. Det vil jeg også gerne bede om. Ja, jeg har en, ja. Ja. En mere. Det er skønt, du. Ja. Så kan du lave to portioner suppe. Ja, eller lavkage. Eller lavkage, ja. Så kommer man til at blende bærene i, så man ikke får bær i lavkage. Hembæris kan man også bruge, så kan du bare blende i af de frosne bær. Så har du faktisk isen, der skal bare lidt ylette i, så kører det. Ja, tak til Claus Meyer. Her har vi Braun Multiquick, en effektiv håndblender, der koster 399 kroner. Og fra Screwpool får du her poptrækker og folieskærer i ny klar frost. Værdien af disse to ting, 418 kroner. Emsa hotsættet består af tekande, 6 drikkeglas, en mælkeskummer, 2 størrelse kaffebryggere, samlet værdi 1098 kroner. Glasserien Ocean er mundblæst hånddekoreret med bladkrans i 24 karat guld, værdi 1099 kroner. Oxo Good Grips hedder denne serie køkkenting, hvor der blandt andet er nødeknækker, der også kan bruges til skalddyr. Samlet værdi 1100 kroner. Sea Life Border er navnet på en ny strukturvævet serie med påsyet jacquardvævet ramme fra Izmir Import Export. Værdi 1107 kroner. Og så blev det sandelig også til model 152AB fra Le Klint. Det er denne bordlampe, som koster 1140. Så skal du ellers til Hotel Skanderborg Hus, hvor der er et forlænget weekendophold for to personer i dobbeltværelse fra fredag til søndag. Værdien er 1590 kroner. Maggi Mix Mini er en lille kompakt køkkenmaskine, der kan det hele. Der er i alt 23 funktioner til en værdi af 1899 kroner. Fra Fuso Knive får du kokkekniv, brødkniv, urtekniv og en gimmickniv for 1906 kroner. Og Maria er navnet på det nye og funktionelle kvalitetskogrej fra Eva, som koster 1926 kroner. Solens spisestillet her er fransk filivit porcelæn med dekoration i beige nuancer, som koster 2350. Og så bliver det også til 1102 BXS, en dampstrygestation, der stryger det hele på den halve tid for Kärcher. Værdi 3795 kroner. Til lykke til Trine. Det var hyggeligt at møde dig. Held og lykke med jeres firma og jeres website. Det var hyggeligt, Henrik. Ha' det rigtig godt, du. I lige måde. Når din uddannelse ligger. Så kom til at gå. Vi har lige tre præmier her. Hvis du længe har gået og tænkt på at forny dit køkken, dit bad eller garderoben, er der mulighed nu, hvis du vinder et gavekort til JKE Design. JKE Design har det moderne, det traditionelle og det romantiske, og det kan blive til en præmie i alle regnbuens farver, hvis du altså gætter rigtigt først og vinder JKE Design til 25.000. I bonusrunden kan du også få savannen ind i stuen, og det lyder måske lidt vildt, men med et 14-dag lamel parketgulv i den spændende afrikanske træsort Dussier, kan boligdrømmen blive til virkelighed. Træet stammer fra opdyrket skov, der fornyes i takt med at træerne fældes, og så er det nemt at lægge for fritidshåndværkeren. Værdi 25.000. Og denne præmie, det er den helt store indkøbstur hos Merco. Merco er en landsdækkende kæde af dagligvarebutikker med det store udvalg. Og hos Merco, så får du også den gode service, og der er altså frit valg på samtlige hylder, når du altså lige har gættet rigtigt og vundet Merco for 25.000 kroner. Velkommen. Skal du bare sige Fjordal Gulve 25, Merco 25 og JKE Design 25. Det er julene. Jeg snupper det middag, så. Det gør du i hvert fald, og her har vi ordkoden. Ja. Og det drejer sig om sted, og du tager bare 5 konsumenter og en lokal. Lige så gode som i går, havde jeg sagt. Et R som Rikke. Lad os se, hvad det bliver. Ja. Og et S som Stine. Nummer 2. Og et L som Lars. 3. Og et K som Katarina. Og et T som Trine. Og så tager vi et A for Andrea. Vi kigger lige på det. Det gav knap så meget, men dog alligevel. Fjerdepladsen har S'et og femte L'et. Og tredje og fjerde, andet og tredje sidste er det to T'er. Det er et sted. Værsgo. Lyngslette. Nej. Højslotte. Nej. Vinslot. Nej. Tø. Jamen, du har sagt det bare på i to ord, da du blandede. Højslette, ja. Ej, var det bare... Ja, det skulle det ikke gå. Du sagde det ligesom op i Nordsjælland. Hej, Slette. Jolko, ikke? Hej, hej. Men tillykke med alt det, du har, hvor lavet. Ja, tak. Jeg er i øvrigt flyttet derop, og der siger de jo ikke soft ice, der siger de saft ice. Tak for i aften.